vi snød også. Det skulle vi ikke have gjort. Jo. Nu smager det ikke så godt, når jeg har undret alligevel. Ja, det er fint. Så er der ind til dem. Hvor fanden skal de hen? Så er de bare ind. Jihaa! Så tager de sejlen ned. Hvad fucken? Jo, vi skal lige have...